Prognoserne har svært ved de her skyer på den her årstid, så det kan også være, at det ender i gråvejr. Og så er man jo virkelig godt nok uheldig med nærmest 14 dage uden sol. Og hvis det ender sådan, ja, så er det jo godt, vi har besøg af dig, Michael, fra Lysterapi.dk. Du har taget en masse lamper med her. Jeg ved, du har rigtig meget styr på lamperne selvfølgelig, men du har også styr på lys. Og kan du starte med at forklare, hvordan kan det være, at vi mister lidt humøret her, når der har været gråvejr i 7 dage i træk? Det er simpelthen, fordi hjernen mangler lys. Den skal bruge lys til at reducere mængden af melatonin, søvnhormoner. Og derfor er det også bedst at tage lysterapi om morgenen. Og de her lamper her, de simulerer alle sammen lyset fra solen. Alle farver blandet. Dagslysspektralys kalder man det. Så de lamper her, de kan faktisk gøre fuldstændig det samme som den sol, vi mangler? Det kan de faktisk, ja. Og i gamle dage, der var det meget med sådan nogle store lyskasser som den her. Ja, som vi også har hernede, ja. Ja, men det er mere for at forklare, at der er sket en stor udvikling inden for det her område her. Der er kommet lamper, som man kan hænge på loftet og væggen. Der er stuelamper, som ser pæne ud, for man godt kan have dem stående fremme. Der er også kommet sågar sådan nogle små fancy lamper her, som er rigtig effektive, selvom de ikke er ret store. Ja, det er jo LED-lamper, ikke også? Det. Og de bruger heller ikke særlig meget strøm, hvis man er sådan lidt økonomisk og klimabevidst. Ja, plus at de der LED-lys, de holder lige så længe, som lampen lever. Okay. Og det gør også den her, der også med LED'er. Nu tænker jeg så, kan man ikke bare gå derhjem og tænde lys i sin stue, og så få lyset via normale lamper? Det kan man godt, men der skal rigtig, rigtig meget til. Fordi det skal være dagslys, som sagt. Og de fleste lamper der, de giver sådan et gulligt, rødligt lys fra almindelige pærer. Og det er altså ikke godt nok. Så det er ikke helt nok at bare tænde op lyset? Hvad så med solariet? Jeg har hørt faktisk fra en kollega, at gå derned og tage lidt sol, så får du et boost og får en masse energi. Kan man ikke gå i solariet? Det kan godt være, det er meget godt på nogle måder, men det er ikke godt for lysterapi, fordi lysterapi skal tages med øjnene. Og den der UV-stråling, der kommer fra de der solarier der, den er ødelæggende for øjnene. Okay, så skal man få endelig lade være med. Altså de her lysterapi-lamper, de giver overhovedet ikke UV-stråling. Og nu ved jeg, at du har taget lidt nyskabelser med, blandt andet de her briller. Hvad er det, de kan gøre i stedet for de her lamper, som jo er stationære? Der skal man jo sidde og kigge ind i dem. Nemlig, altså de her, de giver ikke så meget lys, så det er ikke nødvendigt, fordi jeg er så tæt på øjnene. Nu kan jeg lige tage den på her, så kan I se, at det her blå lys, det er et blåligt lys, der kommer ind i øjnene. Og nu kan jeg så rende rundt og lave alt det, jeg plejer at gøre om morgenen, samtidig med at få lysterapi. Jeg kan også sidde i bus eller tog med dem på. Ikke? Ja, det er jo rigtig, rigtig smart. Ja. Tusind tak, fordi du kom og gjorde os klogere, og jeg kan mærke, at jeg er lidt opløftet af alt det lys, vi har her i Vejrhaven.